God hjertelig velkommen her, Sargon & Corn og Østthailand, helt oppe i det høje hjørne. Camilla Oliefyr, hun laver noget til munkene. Jeg ved ikke, hvad det er. What is it, this sausage? Og melusina. You don't know what is it? Yeah. Oh. Why you don't know? Because I don't want to know. Because you don't want to know? Oh, good idea. But tastes good or not? Ja, hun tager bare pis på os, men det skal vi jo nok ikke vide. Og ja, i dag, så er der et eller andet over i templet, som der selvfølgelig er hver dag, men det er et eller andet med alfabetet, som jeg intet har forstand på. Og dem, der synes, jeg skal gøre det på en anden måde, de kan bare holde deres bøtte. Og når de er færdige med at holde deres bøtte, så kan de tie stille. Jamen, de skal åbenbart have meget i dag, fordi de skal også have mango. You think monk like this? Mama like. Mama? But your mama dead? Yeah, I hope. You hope? I hope mama... Mama can eat today. Ah, okay. Mama can feel. Okay. Det kan vi ikke sætte os ind i, men det er til hendes mor, som ligger herovre i et af de der mausoleumer, eller hvad det er, de nu hedder. Jamen, nu er munkene jo ved at... Morning, han! Nu er munkene jo ved at være færdige og gøre klar til ceremonien oppe i templet deroppe. Men der mangler der en i dag. Men Camilla Oliefyrs far ligger i en af dem der. Og moren... Moren, hun ligger her sammen med to brødre og Mr. Gao. Mr. Gao, en lille baby, der havde noget med hjertet, og det dør man altså af. Men sådan det. Jamen, lad os da gå ind og se, hvad de har at byde på inde i templet her. Jeg har jo fået besked på af Camilla Oliefyr at lave dessert til dem, så jeg har lavet risfrutti. Risfrutti. Ja, hjemmelavet risfrutti. Det er jo altid skønt. Der er jo mange mennesker herinde i dag, igen i dag, og der er jo også mange hunde. Og har jo også rigtig mange mennesker heroppe i dag. Og så var det Don Chiao. Milou. Og Miss Gucci. Så var det. Hold nu kæft. Prøv lige en gang at se her. Morning, Xiang. Så bare lige. Ja. Bumbui, you cannot eat. And speak to Han, I want this back. Oh my God, do I an alloy? Alone? Ej, my god, jeg.
Jackfruit. Okay. Jackfruit. Han har næsten suget næringen ud af det. Ham, der sidder der. Tomorrow, baby, tomorrow. Yeah, it's okay. You don't like? Bye-bye. Ja, men det var jo så lidt herfra. Mist jeg? Passer engelsk? Passer engelsk? You can speak English? Lidt nøj. Little bit? Little bit. Med? Med Lucy? Ah, Miss Macro. Good morning. Ah, Miss Macro can speak English. And Miss Macro number two. Good morning, Miss Macro number two. On. Meister bei. Hundene, de hygger sig dernede på stien, gaden, vejen. Kald det lige, hvad I har lyst til. Morning, Mr. Carrot. Sabai, sabai. And you okay? Thank you. My Lucy. Og nu kommer ceremonimesteren, Mr. Hahn. Good morning, Mr. Hahn. thank you very big. You okay? Og det er Hahns hund, den der. Tak fordi I gad at se med.